Hej alle sammen, og velkommen til Frederikke og Sasha. I dag der skal Sasha ikke være med. Det var ligesom, velkommen lige til at sidde der siden af dig. Hej. Hold din hørtelefoner. Men det er fordi, at i dag der skal jeg lave en squishy-indpakning til den her squishy, som Sasha lavede i del 1. I del 1, og den har også en serie. Så ja, som jeg nok har set, når den her video kommer ud. Ja, men lad os lige bare komme i gang med det. Okay, det første jeg gør, det er simpelthen bare at tage min pose, og så sådan klippe den til-agtigt. Og så lægger jeg bare min squishy her og måler, hvad størrelse at jeg tænker, den skal være. Og der starter jeg egentlig bare med at klippe noget af herop, sådan at jeg ikke kommer til at klippe for meget af. Nu ser den sådan her ud, og det er fordi, at så kan man lave sådan et fold heroppe i enden, eller sådan heroppe. Jeg har egentlig bare sådan nogle af den størrelse, jeg vil have. Ja. Så begynder jeg egentlig bare at lave sådan skiltet til den. Og til det der skal jeg bruge noget papir. Og der tager jeg egentlig bare sådan igen min pose. Og så gør sådan, han er i bunden-agtig, og så, ja. Og så laver sådan et fold. Sådan sætter noget tape, laver et fold her. Så det er ligesom en rigtig squishy indpakning, hvor du sådan kan åbne ned i bunden. Og så er der sådan noget pynt heroppe. Så det vil jeg bare lige lave nu. Der starter jeg egentlig bare med at måle. Der ligger jeg den egentlig bare her, og så laver jeg sådan til, hvor langt jeg vil have den ned-agtig. Og jeg tænker, at den skal være dertil. Den skal være så lang. Og så bøjer jeg den bare sådan lige, så den bliver dobbelt-agtig, fordi så kan den sådan få lidt henover. Hvis I kan stå, hvad den er. Så jeg bøjer den lige bare sådan her, så den passer sådan til stregen. Ja. Så passer den sådan der til stregen, eller hvad man skal sige. Nu har jeg altså min pose her, som jeg ligger her ind imellem, og så kan jeg sådan måle, hvor langt det her det skal være, ikke? Hvor jeg egentlig bare ligger det her, og så kan jeg sådan se plastikposen der, og så tegner jeg egentlig bare sådan en lille streg der, sådan at, ja, den kommer til at blive den længde, den her skilt ting. Og så klipper jeg så egentlig bare den her side af. Nu vil jeg egentlig bare pynte den her, ja. Og det er jo som sagt til den her avocado, så der skal selvfølgelig stå et eller andet med avocado. Så ja, det kan I egentlig bare lige se på en timelapse nu. Okay. Jeg har fået, nu skal jeg lige se, hvordan den skal vende. Og jeg har skrevet den sådan her. Jeg har så fået skrevet sød her. Det skulle gerne stå, der skulle gerne stå sød her, bare sådan på japansk, ikke også? Så det ser egentlig bare sådan her færdigt ud nu. Så ja. Nu skal jeg så have posen op igen.
Og så tager jeg så mit skilt. Og så får jeg sådan klippet nogle stykker tape. Rigtig. Okay. Nu har jeg så her det her stykke tape. Og fordi det er sådan et stort stykke, så folder jeg det sådan på en anden måde. Så jeg folder det sådan sammen sådan her, så det bliver sådan dobbeltklæbende. Og selvfølgelig, hvis man lige har noget dobbeltklæbende tape sådan i nærheden af, så kan man jo bare bruge det. Men ja, så sætter jeg det egentlig bare sådan ind i på den her sådan bagside. Og det er sådan på bagsiden, sådan, ja. Og så lægger jeg det sådan, så lægger jeg sådan posen henover, så den kommer ind til midten af det der skilt. Hvis I forstår, hvad jeg mener. Sådan at den simpelthen kommer ind til midten, og så sådan nogenlunde til midten, og så trykker jeg det egentlig bare fast her. Ja, og nu sidder det jo så fast med den her side, og så skal jeg så bare lige gøre det samme med den her side. Og som sagt, så gør jeg bare lige det samme ved den her, bare lige sådan ruller den henover her. Og så igen, så klipper jeg den lige til, sådan at den passer. Så sætter jeg den jo egentlig bare på her. Og lukker nedover. Og sætter den sådan her, og nu er der så det her sådan skilt-agtigt her. Bagsiden. Okay, nu tager jeg så op og min squishy sådan ind i. Og så tager jeg og lægger den her sådan på hovedet-agtigt. Sådan, eller sådan vender den om, hedder det sådan set. Så vender jeg posen om, sådan at jeg kan bukke op her. Og sætte tape, sådan at det bliver sådan en god åbning, hvis I forstår, hvad jeg mener. Så derfor tager jeg bare klipper noget tape, og så gør jeg det samme, som jeg gjorde før, bare på den anden led. Og ja. Så sætter jeg egentlig bare lige det der. Og det samme gør jeg med et stykke bare sådan her inde på den der. Sådan at du har jo sådan to lag på posen, og så løfter du det ene lag. Og sætter den der også. De her to, de også kommer til at sidde sammen. Og så bukker du egentlig bare hen over der. Og igen ville det selvfølgelig være nemmere, hvis man havde noget dobbeltklæbende tape. Og den så egentlig bare lige sådan her ud med det her skilt. Der, og så er der det her bagsiden-agtigt. Og så ligger squishien herinde i. Den vælter sådan lidt rundt i gøs, men ja. Og så kan man jo så bare sådan åbne her, og så kan man squishien ud, så det er jo perfekt. Og så kan man sådan bare lukke den igen og sådan noget. Men ja, undskyld, hvis det bliver en lidt lang video, og ja. Men i hvert fald, så ser den egentlig bare sådan her ud. Altså, det blev ikke sådan så flot på bagsiden, men jeg synes, det blev sådan okay det her og det her. Og så fungerer det også ret godt med, at man sådan kan åbne hernede. Sådan, ja. Men i hvert fald så tak, fordi I så med i den her video, og så håber jeg egentlig bare, at vi ses i vores næste videoer.